Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her og strikker i bondgarn. Bondgarn er jo et garn, der er lavet ligesom et fladt bånd. Og det giver jo en sjov struktur, når man strikker. Det giver sådan lidt spil i maskebilledet. Men der, hvor man godt kan komme op og slås med bondgarn, det er, når man skal have det af nøglet. Egentlig så anbefaler jeg oftest, at man starter indfra i et nøgle. Men det vil simpelthen få bondgarnet til at sno. Denne her flade struktur vil blive som en spindel, hvis vi trækker det op herinde fra midten af nøglet. Så brug en garnholder og start ude fra nøglet, fordi så bliver garnet kørt fuldstændig af, som det er lagt på. Og det kommer ikke til at tviste undervejs. Og det giver et mere jævnt forløb, når man strikker i bondgarn. Bondgarn vil altid have det der snakken med, om det ligger fladt eller det ligger på højkant i masken. Men det får et meget mere jævnt forløb, og man undgår også, at strikketøjet drejer. Så hvis man blev fristet til at starte indfra, jamen når vi så trækker garnet op, så vil det simpelthen sno mere og mere, og til sidst får det helt sådan nogle lykker, når det bliver trukket op her. Så på med garnholderen her, når du strikker i bondgarn, så får du et meget lettere forløb. Rigtig god fornøjelse.